Det startede jo som en god historie. Det er faktisk lidt af et eventyr jo. At to gode venner sætter sig ned og bliver enige om, at nu vil vi prøve at lave et sommerhus. Et rigtigt sommerhus. Jeg får til opgave en fredag eftermiddag, at inden mandag morgen skal jeg have lavet en skitse over, hvordan sådan et hus skal se ud. Og jeg bliver så enig med konen om at putte børnene i bilen, og så kører vi lige en tur ud i sommerlandet. Og kører rundt og kigger. Og da jeg kom hjem, så havde jeg slet ikke i tvivl om, hvordan det hus det skal se ud. Jeg går ud på mit værksted, finder nogle papmodeller, noget pap, og begynder at klistre nogle modeller sammen. Og inden at gå sådan 2-3 timer, så havde jeg modellen, hvordan den i store træk skulle se udvendigt. Og vi støder så sammen mandag morgen og holder et lille møde, og de er ellevilde over den her lille papmodel, som jeg stadigvæk griner noget af. Men altså, den gjorde sin virkning. Og det tog ikke mange halve timer, før vi blev enige om, at det var bare det hus. Nu skulle den lige tegnes færdig, og så skulle vi i gang. Vi har altid været kendt for de lave huse, charmerende huse, der passer godt ind i landskabet. Og for 40 år siden, der var i gennemsnittet på et hus, det fik vi regnet ud via Danmarks Statistik hvert år, det var på 56 kvadratmeter. Og det passer med det hus, vi startede, som er det mest solgte hus i Danmark. Det, der er sket i mellemtiden, det er jo, at folk er blevet større, husene er blevet større, og husene er bredere, og de er blevet højere. Men de passer stadigvæk godt ind i et hvert landskab i det danske sommerland. I dag er et gennemsnitshus ca. 80 kvadratmeter, så vi prøver ligesom at følge trenden. Men de er blevet lidt mere luksuriøse end dengang. Det første hus, vi havde ikke bageværelse, det havde bare et toilet og en håndvask. Så sådan er udviklingen jo. Vi har enormt meget erfaring, og vi har mange i huset, som har rigtig meget erfaring og mange gode idéer. Omvendt så er vi også mange i huset, som har været her i mange år, og det bliver så måske lidt indspist, og idéerne bliver måske lidt de samme. Og derfor valgte vi at gå ud og sige, at vi vil gerne prøve at finde en udefra, som kunne komme med nogle idéer udefra. En, der måske sad lidt mere med fingeren på pulsen på, hvad der sådan skete ude omkring, og havde nogle idéer om, hvad fremtiden den ønskede sig af sommerhuset. Og vi gik på udkig og fandt en arkitekt, Louise Bohl, som også har været med i nogle programmer i fjernsynet omkring indretning og udstyr af hus, og fik en god og lang snak med hende, og gav hende en ret fri opgave, der hed, at vi vil gerne lave et nyt sommerhus, men vi har selvfølgelig nogle rammer, vi er et typehusfirma, der er nogle ting, der skal opfyldes, men ellers hun fik frie hænder og skulle komme tilbage med et godt forslag, og kommer så tilbage med et super forslag, som passer til det, vi laver, passer ind i vores rammer, passer ind i vores produktion. Vi har jo det gamle teglværk, hvor vi mest har materialer. Så har vi en samlehal, hvor vi laver elementer til vores huse. Og disse elementer bliver kørt ud sammen med de andre ting, der hører til huset, på en lastbil og ud på byggegrunden. Det, der kommer senere, det er selvfølgelig inventaret, og tagstenene kommer så også lidt senere i forløbet. Og der overtager, hvis det er et nøglefærdigt hus, så overtager jo et byggesjak. De overtager så monteringen af huset og gør det færdigt. Og indimellem kommer jo så de andre underentrepriser. Hun laver et hus, lidt overraskende nok for os, men på kun 59 kvadratmeter. Og vi havde nok regnet med, at det ville være lidt større, men omvendt så er det jo også meget sjovt at se, at det hun kommer med størrelsesmæssigt, er noget af det, som vi startede med for 40 år siden. Hun lavede noget på 59, vi byggede noget på 55 dengang, og man kan sige, hvis man trækker den tykke isolering i, eller fra, som vi har i dag, så er husene jo faktisk lige store. Der er mange nye detaljer. Hun har selvfølgelig optimeret huset i forhold til det, folk gerne vil have i dag. Der er ikke så meget træ på væggene. Det er med nogle fibergipsplader, som vi har malet og spartlet. Og det gør, at huset virker lidt mere up-to-date. Der er sorte egetræslåger i køkkenet. Der er rytterlys op i taget, helt op i taget, hvor der kommer lys direkte ned i stuen og i vores gang. Der er en stor fordelergang i huset, som jo ellers er noget, folk vælger fra. Men den måde, huset er indrettet på her, der adskiller det faktisk værelserne og stuen. Og så har vi placeret alle skabene derude. Hun har lavet en hel skabsvæg, som gør, at der ingen skab er på værelserne. Men derimod er værelserne så
rigtig godt indrettet, kun lige til at være på, og ellers så er man i stuen. Kan man stadigvæk se, at det er et Kalmarhus? Absolut, absolut. Altså hele designet udefra er stadigvæk det, som er et Kalmarhus. Vi har ændret en lille smule på facaden i stuen, men ellers så er designet det er stadigvæk som et Kalmarhus. Det ligner et Kalmarhus, det gør det absolut. Det med typehus, da vi startede, det var typehus, man kunne ikke ændre et værelse. Det var sådan materialerne, det var lige nøjagtigt som Kalmarhuset dengang vi havde det. Sådan er det slet ikke i dag. I dag, der er folk individualister. De ønsker at ændre værelsesindretninger og forskellige ting. Og det eneste, der egentlig er fast, det er de udvendige mål. Resten, det kan vi finde ud af sammen med kunden. Jubilæumshuset er ikke anderledes i konstruktioner og i måde at bygge op på end vores almindelige Rømø- og Blåvandhus. Og derfor kan det fås som medbyg, og der er rigtig mange muligheder for selv at gå ind og lave noget. Folk kan få det byggesæt med en montør i en uge, eller hvordan de nu gerne vil have det. Og på husene, jamen, de sparer jo hjem 250-300.000 i eget arbejde på sådan et hus. Og det er klart, det gør det rigtig interessant. Vi har et stort marked for folk, der ser 8-10 år frem, og vil have deres pensionisttilværelse i et sommerhus. Og det hus skal selvfølgelig indrettes, som de vil have det. Så har vi en anden del af markedet, det er sådan familierne, hvor det er meget populært, hvor man tænker børn og børnebørn, et samlingssted. Og så er der endelig en tredje del, der er mere luksusbetonet, men der er vi over lidt i udlejningsmarkedet, hvor der skal være spa og sauna og sådan nogle ting. Men en stor del af markedet i dag, det er folk, der nedriver deres gamle hus og får bygget et nyt. Fordi det nye hus har den komfort og ting og sager, som de ønsker sig. Hvad er det, der har gjort, at det har været en succes? Jeg vil skyde på, eller tror på, at husets indretning, husets miljø, og så det med, at folk kunne stole på, at når vi sagde, at et hus var færdigt den dag, så var den færdig den dag. Og det er noget, som jeg har lagt mærke til, det er, at vi får jo rigtig, rigtig mange roser på, at det kan de slet ikke forstå, at vi kan tillade os at sende en nøgle til dem 3 uger før, at i hele taget vi begynder på huset, ikke? Og det er jo noget, der gav tillid. Og sådan har det altid kørt her i huset. Når du ser 40 år tilbage, hvis du så skulle starte forfra, vil du gøre det i dag? Helt sikkert. Også med det samme. Det har faktisk, for mig har det været det, jeg kalder, som jeg startede med at sige på et tidspunkt, et eventyr. Tænk sig at have sit hobby som sit arbejde. Det kan da ikke være bedre.